Så ser vi fandme X-Factor, og det er afgørelsen, og det er finalen. Kan vi se noget? Jeg bliver lige nødt til at finde, det er meget vigtigt. Mine damer og herrer, Og der er skrigende piger over det hele. har stemt. Og nu kåres vinderen af X-Factor Skrige. 2015. Bliver det Emilie Lester eller Jekvej? Jeg tror ikke, jeg overdriver, hvis jeg siger, at vi er mange, der har ventet med spænding på det her øjeblik. Og det har altså også krævet arbejde og en stor portion X-Factor at være nået hele vejen hertil. Og nu skal vi altså til det. Vi skal afsløre vinderen af X-Factor 2005. Og jeg får resultatet i hånden her. Vinderen af X-Factor 2005. Nu sker det. Ja. Og så skal vi så bare lige vente i 3 timer på at få resultatet. Vinderen af X-Factor 2015. Det har du sagt. En gang. Det er Emilie. Så fandt de kraftedeme endelig den vinder. Party. Ja, man må give hende, hun har ikke fået noget som helst tidspunkt, der er i nærheden af farezonen eller noget. Og hun er højst sandsynligt langt foran de andre hele tiden. Det ved de bare ikke noget af. Jamen, så vil jeg gerne med det her skønne syn af folk, der krammer, og piger, der skriger og sige hej hej.